det er Markus og Mathias igen. Og det er episode 2 af, hvordan I finder Diamond. Markus, gå ind i selv. Kan I finde Markus og hans Diamond? Hvad? Kan I finde den? Nå, nej, den var der. Markus og hans Diamond. Anders B.L. er bare en fra vores klasse. Ja, som Men prøv at se, vi har været ude og finde lidt kul. Se, kul. Markus smelt lige guld. Markus smelt Nej! Jamen, de skal jo se, hvordan guld ser ud, når det er smeltet. Jamen, Mathias, det tager man bagefter. Ja. Og nu ved I, hvordan man brænder en ovn? Nej, det ved I nemlig ikke. Så gør man sådan her. Så gør man sådan her, og så gør man sådan her, og så gør man sådan her, og så gør man sådan her. Og så er det lige en fail. Nej, det gør man ikke. Og så gør man sådan der. Ja, det var en fail, det der. Hvis I kender ordet. Okay, slap af. Kender I ordet? Fuck! Det må man... Hov. Det vil jeg ikke vi kan alligevel brænde i. Ja, jeg vil ikke have, at I skriver fuck og sådan noget ned i subscribe-boksen til os. Nej, det kan godt være, at I synes, vi er dårlige, men ikke skriv fuck. Ja, men hvis I synes, det er en god serie, please subscribe. Det er det eneste, vi beder om. Markus, smæk lige metallet. Nej, ja, det er det, jeg skal til. Hvorfor stiller du ikke bare metallet ind? Og ja, vi har god meget metal. Det er selvfølgelig, fordi vi er nede i en mine. Og skulle bare snart være. Guld. Hop lidt op. Og sådan ser guld altså ud. Vi skal lave et guldsværd, eller hvad? Ja. Et guldsværd. Ja. Et. Nu vil jeg lige vise, hvordan man laver et sværd. Stiller en pind ned, så trykker I 1, 2, 3. Guldsværd, jeg tror næsten ikke tage det, fordi det går i stykker. Okay, jeg gør det. Det går ikke i stykker. Skal vi lave en guld? Lad os lave en guldhjelm. Nej. Jo. 1, 2, 3, 4. Nej, du har jo nok. Nej, Vi kan lave guldstøvler. Ja, bare gør det. Okay, jeg skal lige sige, Mathias. Det tror jeg ikke, vi skal gøre, Markus. Dem kan vi skaffe os i neder. I ender. Neder. Vi gemmer guld. God idé. Hvis I har mega lidt tilbage, så gem guld. Markus, vi gemmer guld. Nej, det er så dårligt med guldstøvler. Nej, det beskytter os, når vi skal sætte den på med liv. Så hvis vi falder ned i lava eller sådan noget, så gør det sådan, at vi mister mindre liv ad gangen. Ej, gør det? Ja. Så tager vi. Så laver I guldstøvler. Så går vi lige ind og sætter dem på. Ser de ikke bare flot ud? Der var lige et stykke kul. Så vi ser 6 til 15. Tag lige til. Og 3 Markus, jeg synes, vi skal lave metalrustning. Noget metalrustning. 6 til 15. Og det er det så episode 2. Før den startede i vores tidligere video, det var på grund af, at kameraet det gik ud. Men Vi laver rustning. Ja, men hvis I synes vores videoer de er gode, så vil I gerne have et subscribers. Ja. Eller synes godt om. Bare lav 500, så er vi tilfredse. Fordi vi lagger ikke så meget, og vi det er, fordi vi fejler ikke så meget. Hvis vi ved, hvad fejler det er. Skal vi også lave Minecraft? Minecraft, hvad mener du? Undskyld, jeg sætte. Ej, det så bare ikke sejt ud. Må vi godt låne din iPad? Vi er ved at lave en YouTube-video. Luk. Jamen, må vi... Luk! Må vi låne din iPad? Min? Ja. Luk. Mathias, styr lige, så finder jeg min iPad. Godt, det er bare lige min bror, han har også lige en ven på besøg. Så ja, det vi så se. Så har vi en god rustning. Altså, I skal være sikre på, at I gør noget rigtig godt. I skal tage gode beslutninger med Iron. Og husk nu, at jeg tror lige, at snart at gå lidt opad. Skal vi ikke snart begynde at gå lidt opad? Opad? Op imod... Ja, så vi lige kan... Ja. Jo, så vi kan lave et hus. Ja. Sidste gang, hvor fortalte vi... Så synes jeg, vi skal lave... Så skal vi også...
Nu vil vi lige vise... Nej, Markus, jeg skal lige vise noget. Nu vil jeg vise jer, hvordan... Se herinde, I går sådan her, sådan. Og Nej, dem skal vi ikke have. Nej, Markus, stik det og ruller. Sådan. Nej, vi skal ikke have skilt. Jo, Markus, fordi så kan vi skrive over kisterne. Det er skatte og sådan noget. Nej, Mathias, for helvede, det er noget lort. Sådan noget skal vi ikke have. Markus, ikke vand. Det må man gerne, når der er noget, der er pissetræls. Og her bliver jeg mestre til at finde diamond og metal. Men Mathias, vi skal... Skal vi ikke have lavet noget med? Vi skal... Hvorfor stiller du ikke bare metal derovre sammen med det andet metal? Hvad er det for noget metal? Mathias, vi skal have lavet... Skal vi ikke også lave en Diamond PX? Eller en rollercoaster? Har vi plads til 2? Okay, Mathias! Du skal ikke stå bag på den. Jo, vi har plads til Du skal sidde på den der. Vi har plads til en. Ja, men vi har brug for at få skaffet os af med nogle af de her ting. Dem her kan vi